Okay, nu skal vi bowle. Vi skal have sådan nogle random sko på. Hvad størrelse tror jeg? 37. 7. Tror jeg. 36, 37. Dem her. Jeg tror, at jeg skal have Jeg tror altså dem her. 39. Jeg prøver dem lige på, om de er større eller mindre. Okay, vi går ned til vores bane og tager dem på, i stedet for at bare gøre det der. Det er vores bane, det her. Men der er ikke nogen, der skal bare sidde her. Så skal det ikke noget. Er det her vores sted? Er bane nummer 3 vores? Er det bare den her, Er det bane nummer 3? Far? Okay. Bane nummer 3, det er vores. Okay, nummer 1 scorer for sygeligt nu. Jeg får dem lige på. Okay, vi prøver at finde nummeret på bowlingkuglene. Det her det er en 8'er. Og jeg vil gerne have en lidt lettere. Han har en 7'er. I godt, Thomas? Så kan man lægge sin kugle her. Jeg tror bare, jeg lægger den her før sådan. Der er en 6'er her. Er der? Prøv den der. En 6'er. Du må lige dreje kuglen lidt rundt. Den er tungere, føler jeg. Hvorfor føler jeg den tungere? Ej, ved du hvad, jeg nøjes bare med mine 8'er. Det er skoene i hvert fald. De passer mig fint af. Lidt også. Og det var bane nummer 3, der var vores. Og det kuger, altså. Nej, det er ikke Kast. Hvor er kast? Nej, ikke nu skal vi sige, når vi gerne vil starte. Ej, er de ens? Ej, jeg kan virkelig ikke lide de her sko. Det er de sko, de kan. Ja. Hvad for den kugle er din? Min er en 7'er. Jeg har en 8, og så den røde. De der ens. I skal lige finde, I skal finde 2, der passer, så læg dem heroppe i. Jeg skal finde en til af den her 8. Så Der er også nogle... lad mig gøre det. Og det har en 7'er også. Jeg føler... Jeg føler, det er den. Okay, det er også det er den for. Skal I have flere af dem her, eller hvad? Jeg ved ikke om... Min finger. Så skal vi i gang med at bowle. Jeg laver også lige en anden video, for ja, vi kan ikke bowle i den her video, så nu snakker jeg bare. Det her er sådan dem, der passer mest til mig. Eller den her. Jeg tror faktisk, jeg bruger en orange. Det tror jeg, min er. Ja.